Frederik, X on the Beats, 5. sæson. Eller sæson 5, men det er den tredje for mig. I kender mig sgu i forvejen. Det tænker jeg i hvert fald, at jeg så meget 25. Kommer fra København. Har prøvet det før. I kender mig. Nå, jeg er Mads Ladekongen, og vi skal jo, som vi plejer, have nogle dejlige spørgsmål her. Hvor det er, at vi sådan, jeg griller mig lidt, tror jeg. Men det skal nok blive sjovt. Jeg kender dem ikke på forhånd, så følg med. Hvorfor har du meldt dig til X on the Beats? Ja. Tredje gang er lykkens gang. Jeg tænker, nu må der sgu være noget kærlighed. For er det fedt for fest, for hygge, for at få nogle fede oplevelser, nogle nye bekendtskaber. Det har jeg fået alle de andre gange. Og jeg synes sgu, at det er nogle oplevelser, som ikke har været foruden, hver gang jeg er med. Så selvfølgelig skal jeg være med en tredje gang, hvis jeg har muligheden for det. Og så håber jeg måske, at jeg finder en sød pige. Lidt mere, end jeg har håbet de andre gange. Jeg er sgu blevet lidt mere klar til det, tror jeg. Så derfor. Hvordan scorer man dig? Det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Man skal være sig selv. Jeg har ikke så mange, kan man sige, kriterier i forhold til udseende. Selvfølgelig en sød, smuk, flot, naturlig pige, men personlighed, det er helt klart det der tæller bedst hos mig. Og så lad være med at være for meget. Altså selvglad, selvsikkerhed, bare ikke for meget af det. Men det er frækt, når der er noget af det. Har du haft mange sexpartnere? Man kan jo lige slå mit navn op, hvis der er. Selvfølgelig, der har der været et par stykker igennem. Helt klart. Så jo, og det tror jeg også, man har måske nok lagt mærke til, hvis man har fulgt lidt med i, hvem jeg er, og når jeg har været på tv. Og så skal vi læse på artikler her og der også. Hvad kunne jeg aldrig finde på at gøre på tv? Jeg har næsten gjort det meste af det i forhold, så det er jo... hvad kunne jeg ikke finde på at gøre på tv? Den er sgu svær, fordi jeg har, nu er det tredje gang, jeg har prøvet lidt af hvert. Men det kunne godt være, at jeg kunne ikke finde på at få en kæreste igen på tv. Det prøvede. Det gik ikke, og det bliver sgu, hvis det bliver med kærestetitel på, så bliver det sgu, når vi kommer hjem til Danmark, tænker jeg. Er du blevet færdig? Det er jeg bestemt ikke, og det har man nok set før. Jeg elsker at være nøgen, jeg elsker at rende rundt og være nøgen. Og ja, at gå lidt i svingerklub for fanden, så der har man sgu ikke så meget tøj på. Så det tænker jeg, at man godt ved på forhånd, ja. Hvad kigger du selv efter hos andre kvinder eller mænd? Bum, bum, bum. Jeg kigger efter en naturlig, smuk pige, en pige, der ikke har alt for mange former, men hun skal have lidt. Men en sød, lille pige. Har ikke nogen kriterier i forhold til hårfarve og sådan, om det er meget make-up eller lidt make-up. Det kan komme an på så meget. De kan være smukke på alle deres forskellige måder. Men det er først, når de åbner munden, og jeg sætter fokus på, okay, hende derovre, hende skal lige se, hvad man er. Når de åbner munden, så er der et eller andet, der siger til mig, okay, det er den der, jeg skal snakke med, eller det er den, jeg skal gå efter, eller et eller andet. Hvis ikke de har et eller andet og generer det, alt for generer det, eller bare snakker som en, der har boet på Amager hele sit liv, og ikke rigtig har prøvet at komme væk fra Amager, så tror jeg sgu, at jeg springer lidt fra igen.